siger du den første halvleg? Første halvleg. En tætspillet halvleg i første 20 minutter i hvert fald. Jeg synes, et spilmæssigt overtag til Danmark. Hviderusserne får en heldig kontra, godt gennemspillet kontra. Sikkert udnyttet, koldt som den hviderussiske vinter. Ja. Jeg lagde mærke til, at de spillede lige lang tid. Yes. Der var virkelig... Var det lige det, du havde forventet, da du gik herind på stadion, at Danmark ville komme sådan ud fra start af? Nej, faktisk da jeg gik her på stadion, jeg så noget, det var mest nede i fliserne, jeg kiggede. Se, der var han igen. Der har han lavet endnu et. Kunstværk. Ja. Må lige sige der. Vi vidner jo samtidig Nikolaj Juler har lavet street art. Det ligner en samtidig Juler, ja. Ja. Det er sådan, at man kan snakke sammen. Hvad er forventninger så til anden halvleg her? Hvad tror du, danskerne kommer ud med? De skal jo vinde nu her, ikke? Jo. Jeg ved ikke, om der er Juler inde i deres omklædningsrum, men det håber jeg. Fordi at, hvis du er lige så sejt som jeg er nu, så er jeg sikker på, at Danmark går ud og score på kasser. Ja, yes. Så et skud på resultatet. Ja, vi vinder 3-1.